Lad os lige prøve at se, om det kan hjælpe mig. Det var da super fint. I dag skal vi kigge nærmere på 360-grader kameraet til din Mercedes. Vi skal se på, hvordan det gør både din parkering og din manøvrering nemmere. I forhold til det normale bakkamera, så er 360-grader kamera, som navnet indikerer, en kamera, hvor du kan se hele vejen under bilen. Vi kører lige ind på en parkeringsplads, så kan vi prøve at se, hvordan det virker. For at aktivere 360-grader kameraet, sætter du bilen i bakgear. Når du har gjort det, så får du en menu, hvor du herover til venstre kan se et overblik over bilen, og på højre side kan du bestemme, hvordan du gerne vil se ud fra bilen. Du kan se bagfra, som vi ser her. Du kan også klikke her, ser du foran, og du kan også se fra siderne. Det er helt op til dig selv. Nu ser jeg bagfra her, så kan jeg også se den gule linje. Den indikerer ligesom, hvad for en vinkel du har, når du bakker. Det skulle meget gerne kunne hjælpe dig med at parkere lidt bedre. Lad os lige prøve at se, om det kan hjælpe mig. Det var da super fint. Det er ikke kun, når du skal parkere, at 360-grader kameraet er smart. Hvis du fx befinder dig i et P-hus eller andre steder, hvor der ikke er så meget plads, så kan du ved at klikke her, vælge en vinkel, som vi så før, og så bliver det altså nemmere for dig at komme rundt på smalle steder. Selvom det kunne være fedt, så er det desværre ikke en drone, der flyver over din Mercedes. Det, der giver dig billedet overfra, det er derimod bilens kamera med vidvinkelfunktion, der er placeret et foran, et under hver sidespejl og et bagtil. Og sammen med bilens software, så giver det dig ligesom det her overblik over din bil, hvor det virker som om, der faktisk er placeret et kamera cirka 10 meter over bilen. Hvis du har nogle specifikke spørgsmål til 360-graders kameraet, så stil dem hernede i kommentarfeltet. Og hvis du ønsker at se lignende videoer i fremtiden, så husk at følge med på vores sociale medier.